Måske er det ikke lige nu, det hedder sangen, men det er nu. Det er lige nu for Beware. Måske er det ikke lige nu og her vi to mødtes som dem vi er. Jeg ved at intet mere er som det var, for hjertet banker mere og mere. Jeg mærker at alting er forandret inden i et sted. Der er intet mere frygte, når du nu følger med. Så luk mig ind til det bedste i dig. Er det der, hvor tanken lever, og er det håb, der viser vej. Måske er det ikke lige nu, og lige her vi ser ud som dem vi er. Og det er kun dig, der holder ved, og dig, der holder af. Så når i dag bliver i morgen, der er kun en, der bestemmer. Alting er forandret inden i et sted. Der er intet mere frygte, når du nu følger med. Luk mig ind til det bedste i dig. Og lige der, hvor tanken lever, og er det håb, der viser vej. Det er det håb, der viser vej. Og ind til det bedste i dig. Aldrig mere for dig. Alting er forandret inden i et sted. Der er intet mere frygte, når du nu følger med. Så luk mig ind til det bedste i dig. Der, hvor tanken lever, og er det håb, der viser vej. Alting er forandret inden i et sted. Der er intet mere frygte, når du nu følger med. Så luk mig ind til det bedste i dig. Lige der, hvor tanken lever, og er det håb, der viser vej. Zigzag. Se finalen kl. 18:30. Og så er det en hel time. Wow. Velkommen til finalen i Zigzags Ungdoms Grand Prix 1992. Og den sidste gruppe, Beware, med nummeret Måske er det ikke lige nu, fik 225 point. Og det vil altså sige, at vinder af Zigzags Ungdoms Grand Prix 1992 blev fra Struer Beware med sangen Måske er det ikke lige nu. Og vi skal herop.
Der er jo nogle præmier i det her, så hvis vi kunne lege lige bandet med at komme herned, så kunne det da godt være, at vi lige kunne finde et par lækre ting til jer. Skynd jer op på bilen med jer, så vi rigtig kan se jer. Beware for Struer! Første præmien, som bekendt, 10.000 kroner. Den får I på en check. Bare giv dem. Og selvfølgelig et bevis på, at I ikke lyver, når I siger, at I er Ungdoms Grand Prix vinder 1992. Et stort diplom til jer der. Og så synes vi, det var lidt kedeligt med blomster, så I får en kæmpe slikkepind hver. Og så er der lige et par overraskelser til vinderbanet oven i hatten. Det er jo det, der er. Der er nemlig et job på Danmarks yngste festival i Skanderborg i august, og der får I 2.500 kroner. Den får I der. Og der er endnu en, for de vil også meget gerne møde jer på Ry Musikalske Byfest i juli måned. Og der får I 10.000 kroner for ulejligheden. Jeg skal lige være færdig, fordi og som en trøstpræmie, der får I, eller ikke som trøstpræmie, det er fordi, at alle de deltagende musikere her i vores Ungdoms Grand Prix, de modtager hver især en gæstebillet, så de gratis kan komme ind og se Rock Show 1992, og det får I naturligvis også. Beware for Struer!